Aktieligaen 2023 er skudt i gang. Det er blevet tid til en vævesigt, som gerne skulle hjælpe nogle af jer, der allerede har tilmeldt jeres hold, med at navigere igennem det kommende halve år her i foråret 2023. Men måske også til inspiration til jer, der endnu ikke har noget at tilmelde jer. Find ud af, om I ikke skulle gå ind på shareholders.dk for tilmeldt et hold til Aktieligaen 2023. I har indtil 1. februar til at få tilmeldt jer, og ellers må I kigge på og så komme med, når vi laver en ny liga senere. Med mig her i studiet til at fortælle jer lidt om vejrudsigten for det kommende halve hele år, der har jeg Ole Søberg, min wingman, aktieanalytiker. Det plejer du at sige, det er aktieekspert. Du er ikke analytiker, ikke? Jeg er mere investor. Du er bare investor, ja. Det er også rigtigt. Meget enkelt. En gentleman og aktiegentleman. Og vel at vidne om aktier på mange niveauer, ved jeg. Og, og det har jeg bedt dig om at komme ind i studiet i dag og hjælpe os med at blive lidt klogere på vejrudsigten, som vi plejer at kalde det. Det vil sige, hvordan ser det ud for aktiemarkedet? Hvordan kan vi, hvis man nu skal kun investere i 4 måneder, for det er jo det, vi har bedt vores deltagere i Aktieligaen om at investere. 4 måneder, sagde jeg til dig på et tidspunkt, det er jo i forhold til andre aktiespil lang tid, siger jeg til dig, men så siger du til mig, Michael, 4 måneder er jo slet ingenting. Det er fuldstændig. Det er ren hazard. Det er ren hazard. Ja, det kan gå og blive fald i alle retninger på kort sigt. Og det vil jeg sige til jer, der ser derude, det er ikke, vi anbefaler ikke at investere med 4 måneders sigt. Vi siger dog, at det her det er en fiktiv konkurrence med fiktive midler, og vi gør det i hold, og vi lader os inspirere af, hvad Ole og andre kan hjælpe os med, og så konkurrerer vi inde på 4 måneder. Og det er jo så det, vi gør. Vi siger til hinanden, hvad vil du investere 1 million kroner i, hvis du havde den, Ole? Det har vi et andet program, som handler om. Nu siger vi så, hvad kommer der til at ske? Hvad skal vi holde øje med? Hvis vi starter der, hvad skal vi holde øje med på aktiemarkedet? Vi er i slutningen af januar nu. Hvordan er det gået? Altså, året 2023 er jo startet overraskende godt med, hvad er det, 4-5% stigninger. Der er stadigvæk det helt store tema, det er, at der skal være recession. Så er spørgsmålet, om det skal være en stor eller en lille recession. Ja. Og alt det hænger igen op på, hvordan går det med inflationen? Og den skal vi have ned, den er alt for høj. Ja. Og den tager vi ned ved hjælp af høje renter. Okay, yes. Så hvordan det her lander sådan rent i forhold til økonomisk aktivitet og hvordan virksomhedernes indtjening bliver, det er så afledte effekter af den helt store opgave ned med inflationen. Mm. Det man talte om, da vi to har mødtes før, det var den såkaldte hårde landing eller den bløde landing. Altså bløde landing forstået, som jeg har forstået det, så styrer man sig igennem, uden det gør alt for ondt. Ja. Er det en blød landing på den her krise, eller bliver det en hård landing, tror du? Det ligner mest af alt, det bliver en blød landing, og også det, jeg håber på. Ja. Og det svarer til den lidt til at hoppe ud fra 1 meter ved dem og lande i vandet. Det ser fint ud, men det er selvfølgelig kilder lidt i maven, den der 1 meter. Ikke? En hård landing, det er at hoppe ud på 10 meter med en maveplasker. Ja, med maveplasker, ja. Ja, det vil det vi heller ikke anbefale til jer. Nej, det kan vi ikke anbefale nogen. Så det vil sige, vi tror mere på 1'eren eller 3 meteren i forhold til 10 meter ved dem. Ja, og vi hopper direkte i på benene. Og det, altså, tiden må vise, hvordan det lander, ikke? Men indtil videre så. Altså, hvis det bliver moderat recession, så er det super godt for aktier, historisk set. Så viser det nemlig, at de nuværende indtjeningsestimater, de er nogenlunde korrekte, plus minus 2-3%. Hvis vi går ind i en dyb recession, så skal vi have indtjeningsestimater ned 10-15%. Mm. Og er det sådan, at vi stadigvæk kan sige det der med, at aktiemarkedet er et 6-12 måneder foran, så vi kan håbe på, at vi har taget lidt af tabet, og at der vil komme den medvind, hvis det bliver den bløde landing, kan man sige? Ja. Så det, men aktiemarkedet, det kan jo dele op igen i to, fordi det er jo indtjening og vurdering. Mm. Og indtjeningen i 2022, den viser sig jo egentlig, den var udmærket. Mm. Nu kommer der en del tal for øjeblikket, der kommer endnu mere de næste 3-4-5 uger. Men de bekræfter jo faktisk det, der skete efter 9 måneder, at vi forlænger lige med 4. kvartalet, og så kommer 2022 til at blive et år, hvor indtjeningen er vokset sådan 6-8% generelt set. Jamen, kommer vi så ikke også til at stå i en regnskabssæson, hvor der vil være både de gode nyheder er, at 22 gik fornuftigt, generelt sikkert, men de dårlige nyheder kan blive, at selskaberne ikke kan leve op til de forventninger, som vi troede, de havde til 23. Er det, bliver det ikke de jo, her? Jo, det bliver altså, det næste. Om de forventningsudspil, der kommer, om de ligger over, hvad man har håbet på, eller under, hvad man har håbet på. Ikke? Og 2022, for at tage den anden omkring vurderingen, højere renter, det giver jo lavere vurdering. Man kan også kigge på lange obligationer. En stigende rente giver jo fald på obligationskursen. Og det er egentlig det, der skete sidste år. Det er sådan helt primitivt, eller forklaret på en enkel måde. Så du bliver det en meget spændende regnskabssæson nu her de næste par uger med årsregnskaberne, eller er den mest spænding taget ud? Nej, der er jo ikke kommet så mange af de danske endnu, så jeg synes stadigvæk, der er en del spænding i det. Ja. Nu her i dag,
den 25. januar, så kom Netcompany med regnskaber, og hvad, den faldede 20%? Ja, det var ret dramatisk. Det vil sige, det er også lidt af en udvikling. Ja, det er tæt på en 10 meter med en maveplasker, ja. I hvert fald dem, som er aktionærer i den. Ja, ja, klart. Så lige for at sige, vi skal ikke ned i den. Du har ikke valgt den som aktien i dag, men så det vil sige, det er ikke en aktie, du følger specielt tæt? Jo, jeg har fulgt den lige siden emissionen, ja. Altså IPO'en der i, hvornår var det, 17 eller 18, husker jeg ikke lige. Men jeg har aldrig rigtig været investeret i den. Okay. Jeg synes, den er interessant at følge med i. Og det vil vel også være alt andet lige, når vi taler aktieligaen, vil nogen kunne mene en comeback-aktie, som vi kalder den. Det vil sige, når de først får det i stry, så er der jo nogle gange, at den så kan få et comeback. Ja. Men det er ikke til. Men lige nu tror jeg, der er nogle investorer, der lige skal justere lidt i porteføljen. Men, på netop det selskab. Så det vil sige, det fik vi så også lige med. Hvis du har taget en graf med, hvor du forklarer lidt om det, du kalder det overordnede billede af 2023. Ole, kan du ikke prøve at sætte et par ord på grafen, som jo går tilbage fra 2018-19 stykker? Jo, jeg ved ikke, om der er nogen filosofer, der har sagt, men for at vide, hvor man skal hen af, så er det meget rart at vide, hvor man har været hen af. Yes. Så derfor så strækker den lidt længere bagud. Jamen, jeg ved ikke, om Kirkegaard eller en anden klog type har udtalt noget i den stil. Men jeg tog lige med fra de sidste 4 år, hvad der egentlig er sket. Mm. Og bortset fra det der kæmpe dygt, når vi lukkede samfundet ned i marts 2020, så har det egentlig været en pænt stigende trend der i 2019-2021. Mm. Der kommer de første inflationstegn i løbet af 2021. Mm. Så det der fald, vi har set sidste år på hele, det er jo så verdensmarkedet målt i euro, hvor det er så kørt nedad. Det er så angivet med sådan en stor rød pil. Hvor langt den skal være, det aner jeg jo ikke. Men nu har jeg lagt den ind sådan her, det må så tiden vise, om det er. Fordi når vi har set det mønster her, og så videre, ved vi, at indtjeningen fremover, den vil gå op, men kommer ikke til at gå op lige med det samme. Så på et eller andet tidspunkt vinder det, fordi vurderingerne er faktisk ved at være i orden. Yes. Der er ikke sådan hypervurderinger særlig mange steder. Der er altid nogle steder, men der er ikke så mange lige for øjeblikket. Der blev jo korrigeret kraftigt på vurderingerne, i hvert fald på tech-selskaberne i USA sidste år, kunne vi jo se. Ikke? Altså de faldt jo kraftigt. Men her viser du så en trend siden midten af 2021, anden, tredje, fjerde kvartal af 2021, som er nedadgående. Og det du tolker er, at det er den nu, men det er et spørgsmål om, hvornår den så vil vende. Ja, og fordi hvis du tager det her billede, det er jo så hele verden. Og der har, jeg har meget bedre data på, man kan også lave samme data på MSCI-indeks, der er super gode data med frekvente opdateringer på det amerikanske marked. Mm-hmm. Så hvis vi vender den en slide. Bortset fra, lige inden vi går videre, du har tegnet en grå eller en grøn, kan man sige, projektion, forudskrivelse hen, som går hen til andet halvår af 23. Ja, langt ind i 24. Det er sådan udfaldsrummet. Det er udfaldsrummet, selve udfaldsrummet, men du har også tilladt, at der er tegnet en kurve, kan jeg lige se, til den, der har... Ja, det er jo ren underholdning. Det er ren underholdning. Det er jo for at finde ud af, hvor korrekt kan man overhovedet lave sådan noget her. Ikke? Ja. Men du har faktisk databaser, hvor du kan lave normaliseret aktieår. Og i virkeligheden så er det så et normaliseret aktieår, i hvert fald en af dem, hvor du har en svag økonomisk udvikling. Okay, så har jeg bare taget gennemsnittet af 2012 og 2019, og så nogle af de der tid i slut 80'erne og 2001 og 2. Og det den viser er... Og så viser den sådan noget, der minder om det der, og så skruer jeg selv den sammen. Ja, og der fortæller du mig, at når den lige går ned, så er det fordi, der også udbetales udbytter og så videre, så grafen har det med at, du ved, kursgrafen har det med at tage... Ja, så når vi har fået helårsrapporterne og generalsamlingerne gennemført, vi har fået udbytter, så sidder vi sådan lidt, hvad sidder vi næste? Ja. Den økonomiske aktivitet er sandsynligvis ikke blevet bedre på det tidspunkt, den er tilværende nok faldet, men inflationen begynder også at falde. Om vi så lige skal ned og have sådan en bund her hen over sommerferien, det må tiden vise, men det er i hvert fald det, som jeg gætter på nu. Men det er også konsensus. Verden bliver sjældent som konsensus. Det er det, der er lidt sjovt. Næppe. Nu må vi se, hvordan det bliver i år. Ja, og så har du taget med, som du siger, der hvor du har mest data, der hvor vi har mest data, er fra USA. Den har du taget med, det vil sige 70% af det globale aktiemarked er værd at holde øje med. Og hvad viser den side? Jamen, den til venstre, det har jo taget et stykke tid at få skruet den sammen. Ikke? Det viser jo indtjening enhed per S&P 500 siden, hvad står der, 1980'erne eller sådan noget. Ikke? Ja. Så er det de grønne søjler. Og den blå linje, det er, hvordan indekset har udviklet sig. Og så når vi kommer hen i den mørkegrønne søjler, det er estimaterne for fremtiden per år. Mm. Og så den der trappetrin, sådan kan man jo se, sådan har det ikke været historisk, så det bliver det nok heller ikke i fremtiden. Ja. Men det er så... Under normal vurdering, hvordan skal S&P
500-indekset så udvikle sig de kommende år. Og det vil tyde på, at vi hen i 25-26 stykker lander på i omkring 5.000 på indekset, som ligger i 4.000 nu her, plus udbytterne oveni. Så i virkeligheden en fornuftig, for at sige det mildt, jo i virkeligheden en god forrentning, hvis man kan få det på en 3-4 år. Ja, det er fuldt konkurrencedygtigt med så meget andet. Ja. I virkeligheden har du vist mig nogle sider, der mindede lidt om dem her, hvor du var lidt mere betænkelig ved, at de danske C25-selskabers indtjeningsestimater ikke var så gode for årene, der kom. Er det rigtigt husket? Jo, men det kommer jo primært på grund af et selskab, AP Møller, som oplevede utrolig høj lønsomhed i 2022, og det bliver så ikke gentaget her i 23, 24, 25. Og det smitter også lidt af over på indtjeningsprofilen på DSV, som også er en tungvægter. Omvendt så har du så Novo Nordisk, som er sådan en steady, stigende indtjening. Og bankerne vil så også opleve en løft i indværende år, altså Jyske og Danske, som har påvirkning på hele indekset i Danmark. Så hvis vi nu lige sagde, at aktieligaen det er et spil på 4 måneder, og nu taler vi 4 år i stedet for, så er du sådan relativt optimistisk for, at aktiemarkedet skal tage sin historiske tur opad. Men når du så lige spørger om det her, så tager vi den til højre. Den der lysegrønne en på blå baggrund. Og der er indtjeningsvæksten de kommende kvartaler her, det kører sig nedad. Hvordan det bliver fanget og indiskonteret, når det sker, det må tiden jo vise. Men de data, jeg har set her fra 4. kvartal 2022, og de guidance, der er blevet givet fra 2023, de er egentlig okay. Så det er også derfor, at aktiemarkedet er steget 5%, gætter. Men man skal lige sætte vand over til, at det nok tager en lille tur nedover. Men den her konkurrence løber jo kun 4 måneder. Ja, og der fortæller du mig jo, at du tror på, og det er jo selvfølgelig dejligt nemt at sige, at der først bliver afklaringen om 4 til 6 måneder. Det vil sige, at du ved først lidt mere om, hvordan anden holdår, altså opklaringen, har du sagt, tror du først kommer omkring sommerferien. Ja, for, så der er konkurrencen slut. Ja, så hvad gør man så i den periode? Går man så i de her såkaldte tech-aktier, som fik et ordentligt slag i sidste år, som er comeback-aktier, kalder jeg dem også, eller går man mere i, du ved, den finansielle sektor, eller sådan mere klassisk value-aktier, kigger efter dem, eller hvad? Ja, jeg tror, fordi renten fortsætter høj, og det vil den blive ved med, at banksektoren kommer til at klare sig godt. Deres nettoindtægter vil stige usædvanligt meget, og flere af bankerne har allerede meldt ud, hvordan 2023 bliver, og det ser egentlig ret fornuftigt ud. Så der kan jeg godt se, der sker noget fornuftigt. Sammen på forsikringsselskaber, deres løbende rente, eller løbende afkast på investeringsporteføljen, kommer til at blive fornuftig. Omvendt så vil jeg være lidt forsigtig med cykliske virksomheder, og de der vækstorienterede virksomheder, som er afhængige af den lange rente, de kommer til at blafre som den lange rente. Ja. Og der kan man sige, at hvis man er heldig og eller dygtig til at gå ind og ud, så kan man ligge der, men der kan man også få nogle store slag. Hvor ofte må de handle i den der? De må faktisk godt, så vidt jeg husker, så må de handle, som de vil, men der er dog omkostninger. Altså, der er omkostninger, der går til og fra for deres forhandlerne, ikke? Så det er jo ikke fordi, så man kan godt handle ofte, men det er jo ikke fordi, vi anbefaler det, men det er jo, man kan sige, hvis man vil ligge i en aktie, som er kommet under vand, som skal opad, så skal den jo ikke ligge stille alt for længe. Nej, det er det. Men der kommer jo selskabsselektionen ind der. Så hvis vi nu står her den første i 6., og vi ved, hvem der har vundet aktieligaen, holdet af minimum 5 deltagere, der så samlet har vundet, hvad tror du så, ligger vi på niveau med det altså, marked, vi er nu, og så er det først derefter, at aktiemarkedet skal til at stige, eller hvordan ser du udviklingen? Altså, jeg har på fornemmelsen, at vi ligger på, nu er det jo stedet, vi kommer til at ligge på niveau med, hvordan vi startede året. Baseret på, at der er det der aktivitetsfald. Ja. Og det er ikke særlig godt reflekteret for øjeblikket i aktiekurspriserne. Renterne er faldet, fordi de lange obligationer kan også se, at aktiviteten aftager. Ja. Og derfor har du fået en opvurdering. Men et eller andet sted, så er jeg vil ikke undre mig, når vi er hen i slutningen af året, at det ender med at blive 20% år plus. Men jeg tror, det er meget tiltet ned i den anden halvdel, lidt overhængigt, hvad der foregår her første halvdel. Så kan man sige, at hvis det bliver 20% på hele året, så skal man bare købe nu. Det er jo det, der faktisk er ved at ske. Ja, for jeg kunne også godt sidde og sige, at kigge ud på min producer og sige, skal vi så holde fri frem til, frem til maj måned, og så kan vi bare starte der. Ja. Det kunne man jo også vælge. Og der er faktisk ved at opstå det, der hedder FOMO, som er Fear of Missing Out. Ja. Altså folk er bange for at ikke deltage, hvis det begynder at stige. Og der befinder sig nogle ret store kontantbeholdninger ude på sidelinjen. Så hvis de bliver sat på arbejde, om så må sige, så er der jo stigende efterspørgsel efter finansielle aktiver, aktier og lange obligationer, og det kan så sætte et rally i gang i sig selv.
At det sådan føder nærmest ind i sig selv, ikke? Det er en opfordring til jer, der stadig står kontant i aktieligaen, at FOMO, Fear of Missing Out. Hvad, hvis man taber, der er ikke nogen straf, vel? Ej, man har, det er det, vi må erkende. Det her spil er jo ikke som den virkelige verden. Det er fiktive penge, og der er jo en kort tidshorisont, og risikoen, det er ikke, der er ikke nogen straf. Okay. Det er ikke sådan, man skal aflevere penge tilbage. Så bare rolig, Ole. Ja, det skal man sige, et program her inde i juni måned. Men jeg håber, at I derude er blevet lidt klogere på aktiemarkedet, som Ole Søberg ser det i den kommende halve til hele år. Og Ole, tusind tak, fordi du kom. Vi har et andet program, hvor jeg har bedt dig vælge 5 til 6 aktier, som du vil placere dine midler i, hvis du havde 1 million kroner og skulle investere dem. Så det vender vi tilbage til, og til jer derude, tak fordi I så med, og på gensyn inden så længe her fra studiet.